Vi bruger alt for meget papir på skolen i dagligdagen. Skolens ressourcer bliver ikke accepteret, og papirforbruget stiger. I Danmark ligger vi på 8. pladsen over de lande i verden, der forbruger mest papir per indbygger om året. Men vi har løsningen. Vi vil lave en papirfri skole. Derfor har vi valgt at starte vores papirfri skole fra 7. klasse. Alt vores undervisning skal foregå digitalt. På den måde sparer vi 75.000 af 4 ark om året. Med denne løsning er det ikke vores skyld, at så mange træer bliver fældet om året, og de 750 kilo træ, vi forbruger om året, bliver sparet. Synes du, det vil være en god idé med en papirfri skole? Ja, jeg synes på mange måder, at det er en rigtig god idé. Jeg synes, det er en god idé, fordi det sparer ressourcer. Man ikke bruger papir unødigt, som det er nu, så ligger der tit papir rundt omkring og flyder, som ingen ved, hvor hører til, og som bare er blevet brugt én gang og smidt ud. Så på den måde synes jeg, det er en rigtig god idé. Men der er også nogle områder, hvor jeg tænker, at det kan være svært. Blandt andet i alle mulige former for kreative udtryk. Det kan være billedkunst, hvor man har brug for et papir eller et lærred til at tegne på. Men der findes også masser af gode digitale midler. Men det at gøre det på stykke papir, synes jeg er vigtigt. Og så synes jeg, at hvis jeg skal være her på Børneuniversitetet, så er det rigtig vigtigt, at vi træner eleverne i at bruge skoleintra på en hensigtsmæssig måde. Fordi så skal de jo finde alle tekster derinde og kunne navigere i det der. Ja, og så er der også nogen, der har lettere ved at læse tekster, når det er på god gammeldags analog vis, altså på papir, som synes, det er svært at læse på en skærm.